hjerteunderombygning. I den her video der vil jeg gerne tale lidt om det her med at tilgive, og hvad er det egentlig at tilgive, og hvordan gør man? Rigtig mange af os bærer rundt på en masse nag, som faktisk kun plager os selv mere, end det plager nogen som helst andre. Så derfor så er det en rigtig god idé at kunne tilgive. Rigtig mange mennesker tror fejlagtigt, at det at tilgive, det handler om at godkende eller tolerere andres dårlige opførsel. Og det gør det ikke. At tilgive er i virkeligheden at give slip. Og hvis folk vidste, hvor meget indre ro det giver at give slip, så tror jeg også, de vil gøre det. En af måderne at lære at tilgive på, det er ved at lave nogle vejrtrækningsøvelser. Det kan godt være, at det lyder helt fuldstændig gakkelak, men ikke desto mindre så gør vejrtrækningsøvelser det, at de beroliger vores nervesystem. En af de ting, jeg har brugt, det er blandt andet at trække vejret ind på 5, holde det i 5 og ud på 5. Og så gør jeg det måske 5 gange i træk. En anden ting, jeg har gjort, det er at lære at meditere. Jeg er ikke særlig god til det, men jeg arbejder på at blive det. Jeg vil rigtig gerne gøre noget ud af det. Der er et hav af apps, der kan hjælpe dig med det. Der findes masser af meditationer på YouTube. Jeg har også gået i noget, der hedder Clearlight Center inde i Stor Kongensgade, hvor jeg har gået til sådan nogle forskellige meditations workshops. Super givetigt, hvis det er noget, man godt kunne tænke sig at arbejde lidt med. Fordi det, som de her vejrtrækningsøvelser og meditation kan gøre, det er, at det kan give en indre ro. Og indre ro, det er faktisk lykke. Så når man er fredfyldt indeni, så er man faktisk lykkelig. Og det er jo det, som de fleste af os mennesker i bund og grund gerne vil. Vi vil gerne være lykkelige. Så jeg kan i hvert fald anbefale, at man prøver at arbejde med noget meditation. Man kan bruge en app, og så arbejder med nogle vejrtrækningsøvelser. Det er i hvert fald noget, der har hjulpet mig. Og en anden ting, som rigtig mange mennesker dyrker også, det er yoga, hvor man også er utrolig meget til stede, når man dyrker det, og også arbejder meget med sin vejrtrækning, og arbejder meget med nogle kropspositioner og poses, som bare giver noget empowerment, samtidig med at det også giver noget ro. En anden ting, der er rigtig vigtig i arbejdet med at lære at tilgive, det er at lære at elske sig selv. Jeg har sagt det før, og nu siger jeg det igen. Du skal lære at elske dig selv. Fordi når du elsker dig selv, så har du også, eller så får du også den respekt, der skal til for dig selv. Den respekt for dig selv, der skal til for at have lyst til at tilgive. Fordi det kan jo være rigtig svært at tilgive mennesker, som har udsat en for noget, der har gjort ondt. Men det er igen, fordi mange mennesker fejlagtigt tror, at tilgivelse det handler om at så acceptere eller godkende den opførsel. Men det gør det ikke. At tilgive, det handler om at kunne give slip og finde ro. Men i stedet for at give slip, så er der rigtig mange af os, der gør det helt klassiske. Vi bærer rundt på det her nag, og det trækker os lige lukt ud i offerrollen. De og de mennesker har gjort det og det mod mig, og nu lider jeg så og så meget, og har det så og så skidt. Og det fører igen til, at man får lyst til at hævne sig, og man plages af tanker om hævnløst, om at det skal gå det menneske rigtig dårligt, eller om at man får en lyst til at såre det menneske lige så meget, som det menneske har såret dig, og så videre, og så videre. Og den eneste, der plages af de her tanker, det er en selv. Så derfor er det altså rigtig dejligt at kunne lære at give slip. Og det lærer man altså først og fremmest ved at lære at elske sig selv, fordi så får man respekt for sig selv, og så får man også lysten til at få det godt, og have det godt, og have det rart indeni. Og det har man altså, hvis man giver slip på de her ting. Og det kan være alle mulige ting, lige fra barndommen til ting, der er sket i ens voksenliv, som man skal give slip på, og som man skal lade fare. Og det handler jo om at finde den her fred inde i en selv, så man kan få den her følelse af lykke. Den kommer ikke bare af sig selv, desværre. Den kommer først, når du lærer at elske dig selv, og når du lærer at give slip på nogle af de ting, der piner dig.
Rigtig mange af os har nok brug for at tilgive vores forældre for et eller andet. Og det handler igen ikke om, at vi accepterer det, der er sket eller ikke er sket. Det handler om, at vi giver slip, og at vi bevæger os ud af offerrollen og ud af den her, det er sket mod mig mentalitet, og derfor er jeg sådan og sådan, og derfor tænker jeg sådan og sådan. Og i stedet for at gå ind og tage ansvar for sit eget liv. Hvis du selv vil have magten over, om du er lykkelig eller ej, så er du nødt til selv at gå ind og tage ansvar. Og du er nødt til at bevæge dig ud af offerrollen, og nødt til at give slip. Du er nødt til at give slip, hvis ikke alle de her dårlige ting skal have magten over dig. Mange af os har måske brug for at tilgive vores forældre for et eller andet. Og igen, så handler det ikke om, at vi skal acceptere nogle af de ting, der er blevet gjort imod os, eller nogle ting, de ikke har fået gjort. Men det handler om, at vi kan slippe på det, og at vi tager ansvar for vores eget liv. Det er jo noget af det, jeg selv har gået og kæmpet rigtig meget med. At gå ind og tage ansvar og komme ud af den her offerrolle, og komme ud af det her tankesæt med, at det er blevet gjort mod mig, og derfor er jeg sådan og sådan, og derfor tænker jeg sådan og sådan, og derfor reagerer jeg sådan og sådan på visse ting. Men det gør mig bare ikke noget godt, hvis mine tanker og handlemønstre resulterer i forliste parforhold, eller problemer med venner eller kolleger, eller sådan nogle ting. Så er der jo grobund for at ændre på de her ting, og så tage ansvar for det selv. Så på en eller anden måde, så kan man sige, hvis man gerne selv vil have magten over, hvorvidt man bliver lykkelig eller ej, så er man nødt til at lære at tilgive. Mange af os har måske også brug for at tilgive en gammel kæreste for et eller andet, og jeg ved 100% hvor svært det er. Og hvor svært det er om ikke tænke hadefuldt på vedkommende, eller ikke overmandes af hævntørst og tanker om, hvorvidt det må gå personen dårligt. Men den eneste, det gør ondt på, det er faktisk mig selv. Så at kunne give slip, og kunne tilgive, og i virkeligheden kunne sende vedkommende nogle gode tanker, og tænke, jeg håber, det går ham godt. Jeg håber sgu, det går godt. Det giver så meget fred, og jeg ved udmærket godt, hvor svært det er. Men hvis du vidste, hvor meget godt det gør for dig selv, så tror jeg også, du vil gøre det. Så jeg synes helt klart, at du skal arbejde med at lære at tilgive, hvis det er noget, du ikke kan finde ud af. Og huske, at tilgive, det er ikke at acceptere eller godkende en dårlig opførsel, men det er at give slip, og så selv gå ind og tage ansvar. Jeg ved sgu godt, at det mest nærliggende, det er at ønske de folk, der har gjort en hånd hen, hvor peberet gror. Og det er, hvad enten det er forældre, eller kærester, eller venner. Men hvad får man ud af det? Hvad får man ud af at gå og have de her tanker om andre mennesker? Altså får man ro af det? Bliver man glad af det? Bliver man lykkelig? Det gør det jo ikke. Og jeg ved i hvert fald helt klart, at det giver mig det stik modsatte af ro at have de her tanker. Det giver ondt i maven og søvnløse nætter, og blandt andet har det også indflydelse på, hvad jeg begynder at spise. Og det er jo også et generelt tegn på, at man ikke har det godt. Det behøver ikke handle om, at der er nogle mennesker, man ikke har tilgivet, som man skal tilgive. Det kan også handle om en masse andre ting, som gør, at man ikke har det godt. Men der er rigtig mange mennesker, der tager på, når de ikke har det godt. Og det er jo igen fordi, at man ikke elsker sig selv, og derfor så ikke har den her respekt for sig selv, og overskud til at nøse sig selv, og pleje sig selv, og give sig selv de ting, der er godt. Så i stedet for, så mangler man overskud, og så er det nemmere at spise nogle ting, som trøster. Og det er for eksempel ting med sukker i. Noget af det, der også ligger i det her med at tilgive, det er dit eget perspektiv på situationen. Altså, hvordan ser du på den her situation? Hvad tænker du om den, og hvordan påvirker den dig? Hvis du lader dig påvirke negativt af nogle ubehagelige ting, som andre har gjort imod dig, jamen så vil du også få en negativ oplevelse. Men du vælger faktisk selv
hvordan du vil se på den her situation. Du vælger selv, hvordan du vil tænke om situationen. Så hvis du for eksempel prøver at se en mulighed, eller se på situationen med lidt mere positivt perspektiv, selvom det kan være rigtig svært, hvis nogen har gjort en ondt eller såret en. Men hvis man vælger at tage et andet perspektiv, og hvis man vælger at sige, den her ven, der har såret mig nu. Jeg havde for eksempel for nyligt en veninde, som virkelig sårede mig rigtig meget. Og der har jeg valgt at se på det på den her måde. Okay, der var et eller andet, jeg skulle lære her omkring hende, og omkring hele det her venskab, og omkring venskaber i det hele taget. Og jeg tog hele vores 10 år lange venskab op til revision, og tænkte egentlig meget over, hvordan jeg i en stor del af det venskab har virkelig været en pleaser, og faktisk gået rigtig meget på kompromis med mig selv, og også har accepteret ting, som jeg egentlig ikke brød mig om. Så der var helt klart nogle ting, jeg skulle lære, og i stedet for at plage mig selv med tanken om, hvordan hun kunne finde på det, og hele tiden gå og være ked af det, eller banke mig selv i hovedet med, om jeg måske havde gjort noget forkert, eller om jeg havde været en dårlig ven, eller en dårlig veninde, osv. Så havde det taget oceaner af tid at bearbejde det, og måske var det aldrig blevet bearbejdet, og det havde plaget mig nat og dag. Så jeg valgte altså at se på det med et positivt perspektiv, selvom det er svært. Og det kan man gøre med rigtig mange af de her negative situationer, og rigtig mange af de her gamle situationer, også måske situationer helt tilbage fra ens barndom. Dem kan man putte ind i et nyt perspektiv, og vide også, at vores forældre rent faktisk, selvom det lyder måske lidt irriterende og provokerende, har gjort det bedste, de kunne. Vores forældre har gjort det bedste, de kunne på det tidspunkt, med de ressourcer, de havde på det tidspunkt. Og det har de mennesker, som de andre mennesker, som vi skal tilgive i løbet af vores liv, det har de også. De gør det bedste, de kan. Og rigtig mange af os har jo kun gjort det, vi selv har lært. Og det har vores forældre også. Jeg er blevet slået af min mor, men hun er også selv blevet slået, og hun har, det har været monkey see, monkey do, og hun har gjort det, hun har lært, og hun har gjort det bedste, hun kunne på det tidspunkt. Og det finder jeg faktisk en eller anden trøst i, og det kan jeg også godt finde noget tilgivelse i. Fordi i bund og grund gør vi mennesker det bedste, vi kan, med de ressourcer, vi har. Så derfor, hvis man lægger nogle af alle de her ting sammen, med at man lærer at elske sig selv, og lærer at få respekt for sig selv, så man ikke giver magten til alle andre end sig selv. Fordi du giver jo din magt videre til en anden, hvis du lader dig påvirke negativt af noget, de gør mod dig. Hvis du vælger at gå ned over det, så har de jo magten over dig. Så har de magten over, om du er lykkelig eller ej. Og det er der jo ikke, meget fis ved, hvis man ikke selv har magten over det. Så altså de her ting sammenlagt med at elske sig selv, og med at vide, at de mennesker, som har gjort os ondt, faktisk har gjort det bedste, de kunne. De har det formentlig selv svært, eller har bare gjort det, de har lært. Sammenlagt med vejrtrækningsøvelser, måske nogle meditationsøvelser, og finde en ro indeni, så kommer du altså rigtig langt med at lære at give slip. Fordi den eneste, det plager, det er dig. Og lige så snart du kan give slip på det, så kommer du ud af offerrollen, du får det bedre med dig selv, du får det bedre med andre, og du lader dig påvirke meget mindre af, hvad andre siger og gør og tænker mod dig. Så prøv at lære at give slip, også selvom det er svært. Vid, folk gør det bedste de kan, de gør det, de har lært. Og så kom videre. Tag magten selv. Tag ansvaret. Det er det bedste, du kan gøre. Tag ansvar for dig selv. Det var alt for i dag. Hej!